jeg sov ikke ude i yderste lag, der har vi ikke gjort det andre gange. Ja. Ja, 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 det er ondt til dig. Ja, det er ikke ondt til dig. Ja, det er så nervøs. Nej. Jeg kan mærke det. Jeg er ikke ondt til dig. Okay, kan du mærke det der? Nej. Kan du mærke, eller gør det ondt? Jamen, det gør ondt der, hvor du ramte før. Hvor er det igen? Det gør ondt.